Hej kære kirke, tak for en fantastisk dejlig gudstjeneste i søndags. Det var så skønt, at vi kunne mødes sammen, og vi kunne synge sammen, og vi havde god plads til at mødes. Og faktisk så god plads, så vi havde plads til flere. Og derfor så vil jeg gerne have lov til at invitere dig med her på søndag til gudstjeneste i Pinsekirken. Vi får besøg af Frede Rasmussen, og vi glæder os vildt meget. Frede, han er oppe i Aarhus. Han er tidligere præst her i Pinsekirken og var i den helt spæde begyndelse. Og vi glæder os vildt meget til at høre, hvad han har på hjertet. Og jeg ved også, at han glæder sig til at komme og være sammen med os. Så jeg håber at se dig nu på søndag. Jeg skal sige, hvis du kommer ægte par, familie eller flere fra samme husstand, så skal du lige gå ind og melde dig til. Og det gør du enten ved at sende en sms til 29 86 77 70, eller også så sender du en mail til info@pinsekirken-esbjerg.dk, og så melder du dig til. Hvis du kommer selv, jamen, så står der stol klar til dig, så du er hjertelig velkommen. Hvis du har børn med, skal jeg også huske at nævne, så har vi en, hvis de ikke, de er velkommen til at være med på gudstjenesten. Vi har kortet gudstjenesten en lille smule af i forhold til, hvad vi plejer, for at alle kan være med. Men hvis dine børn nu, du tænker, de kan ikke lige være med på en times gudstjeneste, jamen så har vi en stor dejlig legeplads. Vi har ikke normal børnekirke desværre, men vi har en stor dejlig legeplads, og der vil være nogle af kirkens medarbejdere, som vil sørge for, at børnene bliver delt op i grupper, og der bliver taget hånd om det. Så husk lige tøj til vejret og så videre. Og har du ellers brug for information omkring, jamen gudstjenesten eller børn eller kirken generelt, jamen så smid mig en sms eller ring til mig. Det er du meget velkommen til. Og så er der bare at sige tilbage, at jeg glæder mig simpelthen så meget til at se dig på søndag. Ha' en rigtig dejlig dag.